Halløj derude, og glædelig første søndag i advent. Som du kan se, så har jeg tændt adventslyset, det første adventslys ud af fire. Jeg har pyntet studiet op og har iført mig den klassiske julesvætter. Så nu er det altså virkelig ved at være julestemning her på Illustreret Videnskab. Og du derude, der følger mig på Instagram, du ved godt, at jeg har været i julestemning siden starten af november. Så det er ikke noget nyt for mig, men nu juler vi altså også herinde. Men dagens emne kommer altså ikke til at handle om jul. Nej, det skal handle om noget, som jeg har undret mig over, i hvert fald tænkt over, faktisk lige siden jeg var barn. For jeg kan nemlig huske mange gange, hvor jeg har været ude at lege med kammerater, for eksempel på legeplads eller lignende. Og så lige pludselig, så har jeg skulle tisse. Men jeg har holdt mig, og nogle gange holdt mig ret længe, fordi jeg bare synes, det var sjovt at lege med mine kammerater, og jeg ville ikke ind. Og jeg kan også tydeligt huske, at voksne flere gange har sagt, I skal huske at komme ind, når I skal tisse, for hvis man holder sig for længe, ja, så kan blæren altså sprænge. Og du derude, du har garanteret også oplevet situationer, hvor du ikke lige har kunne komme på toilettet, hvor du har skulle tisse så meget, at det nærmest har føltes som om, at blæren den var ved at sprænge. Og her er det så, vi når til dagens emne. For ifølge en myte, der døde astronom Tycho Brahe nemlig, fordi han holdt sig så længe, at hans blære den simpelthen sprang. Men kan den overhovedet det? Ja, det tager vi altså en snak om i dagens afsnit. Men inden vi dykker helt ned i det, ja, så husk, at du kan få meget mere spændende indhold om for eksempel menneskekroppen, om universet, om dyreriget, alt muligt inden for videnskabens verden, hos Illustreret Videnskabs Digitale Univers. Jeg har smidt et link i beskrivelsen under videoen her, og klikker du dig ind og registrerer dig via det, ja, så får du altså 30 dages gratis adgang til alt, hvad de har liggende derinde, både på skrift og på lyd. Så tjek det ud, hvis du synes, det lyder spændende. Jeg synes i hvert fald, det er ret fedt med alt det indhold, man får derinde. Men nu er det altså tid til at få opklaret, om det virkelig kan passe, at blæren den virkelig kan sprænge. Men hvad ved vi så egentlig om blæren? Jo, altså, din blære er et organ, som kan udvide sig. Og den udvider sig altså i takt med, at den bliver fyldt op med urin. Og en voksen blære kan indeholde op til en halv liter urin ad gangen. Trangen til at tisse, den kommer så, når nerveceller på indersiden af urinblæren sender et signal til hjernen om, at blæren er ved at være fuld. Og det her behov, det kommer faktisk allerede, når blæren den kun er cirka halv fuld. Din blære, den har simpelthen en direkte linje til din hjerne, så din hjerne den ved altså altid, hvor fyldt din blære den er. Du får bare selv først del i den her information, når du kan mærke, det er ved at være tid til at gå på toilettet. De her små nerveceller på indersiden af blæren, de får så musklerne i urinrøret til at åbne sig. På det her tidspunkt, der kræver det altså en bevidst handling for dig at spænde den her lukkemuskel, som sidder mellem blæren og urinlederen, for at holde dig, selvom du godt kan mærke, at det er ved at være tid. Men her er det så også, du skal til at passe på, for hvis du holder dig så længe, at der ligefrem begynder at komme smerter i blæren, ja, så vil nervesystemet simpelthen overhøre din ordre og få dig til at tisse i bukserne. Men hvor mange gange skal du så tømme din blære i løbet af dagen, spørger du måske. Og det kan altså være meget forskelligt, og det kan også være afhængig af mange forskellige ting. For eksempel, hvor gammel du er, hvor stor du er, og så selvfølgelig også, hvor meget væske du indtager i løbet af dagen. Men typisk så siger man, det er normalt at skulle på toilettet 4-10 gange i løbet af en dag. Det er sådan en stor metalpæl, der skal bankes ned i jorden. Færdig på et eller andet tidspunkt. Lige om lidt. Lige om lidt. Please. Kom med lige om lidt. Og så er det altså, at vi kommer til farerne ved at holde sig for længe. For netop farerne ved at holde sig for længe, det er altså noget, der hober sig op over tid. Du tager altså ikke permanent skade af at holde dig i lang tid nogle gange. Det er, hvis du konstant ignorerer din tissetrang, at der kan begynde at opstå problemer. Som udgangspunkt siger man, at det sundeste er simpelthen bare at gå på toilettet, når du kan mærke, det er ved at være tid til det. Men for eksempel, hvis du ikke får tømt din blære ofte nok, eller hvis der går flere dage imellem, du får blæren tømt helt, så kan du for eksempel få blærebetændelse. Og hvis det ligefrem bliver en vane for dig at holde dig, ja, så kan det faktisk også gøre, at din blære den bliver svagere.
Hvis du for eksempel holder dig i 10 timer eller mere, så kan det ende med, at du får det, der hedder urinretention, hvilket betyder, at din blære den simpelthen ikke kan slappe af og komme af med vandet, selvom du i virkeligheden gerne vil. Og i meget sjældne tilfælde kan din blære faktisk godt sprænge, hvis du holder dig for længe. I enkelte ekstreme tilfælde har man for eksempel set hos meget berusede personer, at blæren den er sprunget, fordi alkoholen den simpelthen har overdøvet alle kropslige funktioner, herunder også fornemmelsen af tissetrang. Hvis blæren den sprænger, så løber urinen ud i bughulen. Det er smertefuldt, men som udgangspunkt ufarligt, fordi lægerne i dag kan pumpe væsken ud og lappe skaden. Men tag ikke fejl, hvis du skulle nå ud i det her ekstreme tilfælde, hvor blæren den sprænger, ja, så er det altså mere at skynde sig på hospitalet. Men risikoen for, at du dør af, at din blære den sprænger, den er altså meget, meget lille. Mange læger vil sige, at det er umuligt. For som jeg nævnte tidligere, ja, så vil din blære altså helt uden din tilladelse simpelthen tømme sig i dine bukser, inden du når dertil, hvor den er ved at sprænges. Så det endelige svar på, om en blære kan sprænge, det er ja. I ekstreme tilfælde, så kan den faktisk godt. Men i langt, langt, langt de fleste tilfælde, så nej. En sund og rask blære kan ikke sprænge, bare fordi personen holder sig længe. Ja, det var altså en lille snak og en lille opklaring i forhold til, om blæren den virkelig kan sprænge, hvis man holder sig for længe. Det var også meget fedt for mig at få opklaret. Det er noget, jeg har gået og tænkt over i mange år. Det har jeg først sådan virkelig fået helt styr på nu, efter jeg sådan læste mere om det her. Så det var også meget fedt for mig, og jeg håber også, du har fået noget ud af det. Vi har nok alle sammen prøvet at stå i den der situation, hvor vi simpelthen skulle tisse så meget, hvor vi er oprigtigt bange for, at blæren skulle sprænge, eller vi i hvert fald er lige ved at tisse i bukserne. Og så kan du jo glæde dig over, at når du står i den der situation igen, så er det meget, meget usandsynligt, at din blære den vil sprænge. Det er mere sandsynligt, at du tisser i bukserne. Så det kan du i hvert fald tage med herfra. Så jeg håber altså, at du kan bruge de informationer, du har fået i videoen her. Og så håber jeg selvfølgelig også, at du nød dagens video, hvis du gjorde. Så kyl endelig et like efter os, det vil jeg blive super glad for. Tjek Illustreret Videnskabs digitale univers ud i beskrivelsen under videoen her. Og selvfølgelig følg kanalen her, hvis du da ikke allerede gør det. Igen, have en rigtig god første søndag i advent. Og som altid, tusind mange tak, fordi du så med. Vi ses!